YouTube, og vi er tilbage med serveren. Ja, vi har fået nogle hunde. Den der hund kigger bare. Hvor er min hund? Min hund skal gå efter mig. Ja, det er min hund. Okay, hunde! Her kommer jeg. Men et. Godt. Ja. Der er 2 kriser op i 3. Faktisk 3 kriser op i 3. Min hund teleporterer sig lige. Den er nice. Jeg kan ikke finde nogen hunde. Ikke en. Hvad for en? Der er en hund, der er en hund. Hund. Hallo, hund, kom her. Ja, hund, nej, hund. Brugt et ben. Jeg kan ikke fange den. Ja, yeah, jeg fik den på 2 ben. Nu er 2 hunde. Den vej. Nu er en hunde. Wow, det er skræmmende. Sådan. Ja. Wow, du faldt. Eller ikke. Eller ikke. Det er en ting. Jeg er mega smart. Jeg er mega smart. Eller det er ikke. Det er net. Det er nat. Jonathan, det er nat. Der er noget 3 der. 3. Det skal jeg nok. Men lidt. Jeg vil bare godt være sikker for monstre. Og så her. Så her. Den ser ikke mig. Se, jeg sagde, at du var sikker for monstre. Sådan. Så. Nej, der er monster i nærheden. Der var et skelet, der rendte. Nej, der rendte en spider.
der var en spider, der var ved at angribe mig, ikke? Og så var der skelet, der ramte spideren. Så der. Så. Ja, jeg har videoen i gang. Wow. Hvad? Jeg vil ikke være sikker på monster. Det er kun dig, der er bange, Buks. Jon. Der. Hvor er der en workbench? Jo. Det er fint nok. Prøv at se, hvad jeg har. Og her, mere. Yeah. Aner ikke. Vent. Okay, time out til YouTube. Okay, YouTube, så er vi tilbage. Og jeg skulle bare lige ordne noget. Under jorden. Hvad pro? Jeg tager tage pro, jo. Mega pro. Slå mig. Jon, slå mig. Slå mig. Sand. Jeg ved ikke, hvor der er sand. What the f... Okay. I'll leave again black. Jeg har allerede fået sand. Ja, sand. Sand. Det er 12 nok. Hej Jonathan. Ja. En økse? Næh, kender ikke noget til det. Okay, det har jeg. Jeg skal lige gøre noget. Ja, jeg lavede en økse til dig. Du må selv lave en økse. Ud af de materialer, vi har i chesten. Jon, her. Jeg har de ting, du kan bruge til en økse. Jon, her. Ting. Brug til økse. Ja. Sådan. Tag dem. Og lave en økse. Så gør jeg det her imens. Dyk.